Mit navn er Flemming Kjærside, og jeg er politikommissær i Dansk Politis Nationale Cybercrime Center. Du har downloadet den her fil fra en af politiets computere. Fildelingsnetværket er i reglen opbygget således, at programmet deler dine computerinformationer med andre brugere af netværket. Derfor har politiet nu mulighed for at kende din IP-adresse og dit brugernavn og titlerne på alle de filer, som du deler med andre på netværket. Og det er oplysninger, som vi kan bruge til at identificere netop dig. I øjeblikket er vi ved at indsamle informationer om mistænkte personer, som distribuerer billeder og videoer af seksuelle overgreb mod børn. Du kan derfor risikere, at dine oplysninger bliver fremsendt til politiet der, hvor du bor, uanset hvor i verden du opholder dig.